få fat i en awesome Værsinger Våbenskjolds t-shirt. Find den på vmerch.dk lige nu. Det lumske op i tårn, som kun en mester kan mestre. Så derfor har de to op i mestre, Torten og Værsinger, udfordret hinanden til hvem, der kan komme først op i The Treasures Tower. Der er mulighed for at vinde merchandise og Robux. Hvad mon Værsinger vinder, og hvad mon Tordenskjold vinder? Se videoen og få svaret. Velkommen til Værsinger og Tordenskjolds video. Jeg er Værsinger, og det der, det er Tordenskjold. Og vi spiller i dag Treasures Tower, som er lidt ligesom Tower of Hell, men hver sektion bliver reset efter et stykke tid, så der er faktisk tid på at klare den, så det er ikke hele banen, der bliver reset, Torten. Det første, ja, der er, at der er kommet tre mennesker op til toppen, at så er der mulighed for, at hele tårnet bliver reset. Men lige nu, så kan man faktisk se ude i siden, at den røde, mørkerøde del, den bliver reset om 54 sekunder. Den er lige blevet reset, man. Ved du hvad, Torten? Jeg udfordrer dig. Til hvad? Til den er, os, den er os, der først kommer op til top, skal have en præmie. Nå, hvad er det for en slags præmie, tænker du? Jeg tænker, Torten, jeg har, hvis du kommer op til top før mig også, ja, så får du noget mega awesome merch fra mig. Af mit merch. Frit valg. Frit valg, gør jeg det? Frit valg, Torten, ja. Jamen, det vil jeg nok sige. Jamen, så, så hvis du vinder, ikke? Så vil jeg gerne være med til, at du så måske får noget midmørs, måske, ikke også? Wow! Med den der tier, der er der ligesom, der er på brystet. Okay, den er jeg med på. Den er jeg med på. Så, okay, hvor starter vi? Okay, sådan. Så reglerne er, ja, hvis du går hen til hullet her, ikke også? Ja, det er, jeg skynder mig op! Nej, hallo, du er ikke bare skynde dig, man. Jeg skal op i top. Jeg skal vinde det her. Den er nem, den her første, Torten. Hvis du dør på den her, ikke også, Torten? Så skylder du merch i forhånd. Nej, det gør det i hvert fald ikke, mand. Så skal jeg have en af dine kasketter. Og hvis jeg dør på den, så får du en drikkedunk. Okay, fair. Nå, der var lige en drikkedunk til mig, hva'? Det var okay, rigtigt. Ja, Torten får en Værsinger drikkedunk. Yes. Ej, hvor er det godt, men. Tillykke, Torten. Der kan mange tak, mange tak. For at få noget drik. Jeg vil bare lige altid sige, hydrated jo. Jeg synes ikke, jeg at jeg var i nærheden. Nej, det var du så. Jeg var lige ved at dø. Var du lige ved at dø på den orange del? Nej, jeg var lige ved at dø på den røde. Okay. Den her del, den reset om 20 sekunder, Torten. Hvad? Elevator her? Hvad? Så skal jeg Nej! Hvad? Nej! Jeg er faldet ned! Jeg er forrest nu! Ej, ved I, hvad der er foran? Kæmpe spændende! Hvad nåede du egentlig til? Fordi jeg er nået til... Jeg er nået til rød. Lilla område. Hvad? Du er ikke nået til lilla område? Nej, ikke lilla, undskyld. Pink. Ja, det må man nok sige. Du er ikke stå og snyde alt muligt. Jamen, jeg står ikke og snyder. Jeg går og snyder. Den er også bare enormt langsom, jo. Jeg er faktisk nået til det gule område, Torten. Det er tis gule område. Nej. Nå, sådan er det. Ej, en stang. Ah, jeg ved ikke. Den rammer mig ikke. Kom der. Vent, der er flere stænger. Okay, jeg skal lige holde øje med, hvad der er, der foregår her. Hvad foregår der her? Fordi der... Nej! Der er dum. Yes! Det var dum. Yes. Jeg var så langt op, Torten. Jeg var så langt op. Røg du hele vejen ned? Ja. Jeg røg ned til orange igen. Okay. Det var lige før, at jeg lavede cheater game det her. Alt for kort hop. Hvor er du henne, Torten? Jamen, jeg er orange, du ved. den er brun der. Diarrébrun. Hvad nu kalder jeg? Kan vi kalde den det? Hvad betyder det der, Torten? Faldt du ned? Det betyder måske, jeg faldt hele vejen ned, men. Sådan der. Og så skal jeg lige være helt sikker på. Torten, jeg er ved pink igen. Men den lige ovenover mig, den resetter altså... Nej, det gør den ikke. Du skal bare derop med dig. Den resetter om 5, så jeg tror lige, jeg bliver en lille smule her. 2, kom. 1, reset. Wow, den er nem. Det var da meget heldigt. Nej, det mener du ikke, vel? Det var da meget heldigt, det lige blev sådan en. Det er vitterligt bare lige hoppe over nogle felter, Torten. Nej, altså, det mener du ikke. Jeg er ved gul. Var det den, du var ved? Du kan jo kigge ud i siden, hvad jeg er nået til. Du er faktisk... Du prøver at indhente mig, Torten. No, Torten. Gå væk. Jeg er på lilla nu. Det er den her, jeg døde på sidste gang. Kan jeg hoppe over her? Jeg kan ikke have den gul. Jeg kommer til at dø ved det her. Jeg kommer til at dø så hårdt på det her. Okay, sådan der. Jeg døde ikke, Torten. You can do it. Hæber du på mig? Eller nej, det gør jeg ikke. Nej! Hvad? Død? Nej! No! Okay, hvad skal jeg? Jeg kan værke det. Jeg var så tæt på at falde ud over der, Torten. Okay. Nej, så reset den, jeg var på. Det er okay. Skam. Det er stadig skam. Hvilken fase? Det er den helt nede bunden, der reset. Okay, jeg... Du faldt ikke ned, vel? Jeg var vitterlig helt oppe ved Tom. Jeg ved ikke, hvordan jeg døde. Jeg hoppede helt... Der var ikke noget i nærheden. Jeg ved ikke, hvordan jeg døde. Nej. Jeg var så tæt på at vinde det. Det var synd, hva'? Nej!
Det må jeg nok sige. Der røg mødt lige ud af hånden på dig, hva'? Ej, jeg var ellers klar til lige at gå hele sommeren, men turen skal også ske der. Ikke? Sådan. Hvis jeg klarer den allernederste del her i første forsøg, så skal jeg have noget... Okay, jeg klarer den, så det er lidt... Okay, det er måske ikke helt fair. Torten, du skal ikke klare den. Torten, stop, Torten. Du har allerede fået en drik, dog. Torten. Allerede. Pas du på, Torten. Kan du mærke presset? Ja, jeg kan, når du sidder og stopper med. Ej, hallo, nej. Men hvad skal jeg? Svitset igen. Du skal prøve at komme op til toppen. Vej. Det ved jeg da ikke, Torben. Jeg ved bare, okay. jeg hoppede på et tidspunkt. Og så... På den, jeg er på, ikke? Og der kunne jeg skippe hele banen. Vent, kunne du skippe hele banen, og så har du snydt? Nej. Hvad laver du? Det har jeg i hvert fald ikke. Jeg kan se dig deroppe. Nej. Hvad laver du deroppe? Torben, stop. Torben, stop. Om jeg lige ved noget, det tror jeg nok ikke er. Stop, Torben. Nej. Kan du mærke det? Kan du mærke det? Nej, Torben. Det er unfair. Jeg døde af ingenting. Hvis jeg kunne komme op og se, hvad det sådan var, den der, så kunne man se, at... Ej, nu... Okay. Om det var en hurtig video. Det var det. Nej. De alle sammen resetter, mand. Ja. Tillykke, Torten. Du har vundet V-merch. Du har også. Du fik jo allerede drikkedunken, så ja. Så det ved jeg ikke, om det bliver en hoodie eller en t-shirt. Det må vi jo lige se på, ikke også? Men, det er rigtigt. Men Torten, det er... Ja. Ved du hvad, jeg vil vinde. Jeg vil også vinde. Så skal vi sige, den næste, der når toppen, får 1000 Robux. Det vil jeg godt sige. 1000 Robux til den næste, der når den toppen. Ja, jeg tror faktisk, vi siger sådan, ikke? Hvis du når toppen, så får du noget merch til mig. Når jeg toppen, så får jeg 1000 V-Bucks. Eller Robux. Det er det, man kalder det. Ja, Robux. Ja, Robux. Sådan der. Hey, Torten, stop. Ja. Du tabte noget. Du tabte dine høretelefoner. Deroppe, jamen, det er på, man gider. Nej. Det er typisk værtsik, og han kan ikke komme frem med... Ej, Torten, hvad er det, du har trådt i? Hold. Ja, det er dig. Jeg har trådt i dig. Ad, ulækkert. What? Ej, det var ikke særlig sødt sagt. Ej, den her kan jeg ikke klare, Torten. Jeg vidste, jeg ikke kunne klare den. Jeg havde ingen særlig. Jo, du kan, men... Nej, jeg havde ingen særlig. Jeg kunne ikke klare den. You can do it. Ej, det næste niveau, pistachefarve, pastel pistachefarve niveau pastel der. Pastel pistache. Ja, den er slut nemlig, Torten. Åh, nej. Du har 15 sekunder til at klare den. Kom nu. Jeg har ikke tid til at tabe. Kom nu. Vi er her. 3, 2, 1. Ja! Ej, du når lige over. Ej. Kom nu, mand. Jeg kan se dig dernede fra, mand. Ja, kom nu. Jeg skynder mig det altså. Go away, man. Go. Jeg kan ikke lide det her, den brune. Åh, der var en, der faldt ned der. Det gælder om at sige lyden, Torten. Nej. Ej, så langt faldt ned, faldt du heller ikke. Nu skal du stoppe, Torten. Jo, så langt faldt jeg heller ikke ned, mand. Åh, du faldt helt... Okay, for mig lignede det, du stadig var der. Okay, jeg har 20 sekunder til at nå... Jeg har 20 sekunder til at nå at klare... den her... Må jeg være sikker ned igen, hva'? Ja, jeg kunne ikke se en dyt. Jeg kunne ikke se en dyt, plus den bevægede sig. Og så det var sådan mega wonky, fordi at når jeg hoppede, så bevægede jeg mig ikke med, så stod jeg bare stille i luften. Det var bare sådan, fungerer fysik altså ikke, Torten. Jeg bare lige er det mig, eller hvad? Jeg synes, du er lidt bagud. Kom nu. Jeg prøver, altså. Jeg skal lige... Jeg troede, vi skulle følges jo. Okay, så jeg klarer den brune, og den resetter lige om lidt. Wow, den er blevet nem, den her pastel. Du skal bare lige op på den grønne, ikke? Så er der bare sådan en laser, der bare turn around, man. Du skal passe på ikke at falde ned nu, jo. Så er du langt bagud. Torten. Torten, du kunne godt tage at lige falde ned en gang. Ja, jeg er faldet ned her en gang. Vent, er det dig, jeg ser der, Torten? Ja, det er dig, jeg ser. Jeg er lige bag dig, Torten. Jeg er lige bag dig. Lige bag dig, Torten. Jeg kan mærke det. Jeg tager en slapper. Jeg kan mærke. Skal noget i skynde mig. Jeg kan mærke din... jeg var lige ved at falde ned der. Okay. Sådan, Torten. Vi er stadig på samme niveau. Nej, kan du ikke gå væk med dig? Jeg bryder mig ikke om dem her, selvom de er mega nemme. Nej, hallo, Torten. Den her er jo alt for nem til sidste niveau. Ja, ikke? Det var nok sige. Nej, hvis jeg også klarer den her, Torten, så kan du ikke vinde. Jeg vil lige dø. Så bliver den nemlig uafgjort. Kan jeg klare den baglæns? Så bliver den uafgjort. Det tror jeg ikke på, du kan. Det er du ikke god nok til. Bær om den ikke dreje. Nej, så drejede den. Jeg klarer den. Ja. Nej, hvor det er kæde, mand. Turn around. Torten, du skal klare den. Wow. Du skal klare den. Hvis du falder ned eller dør, så bliver den ikke uafgjort. Så er du ude af lejen. Okay, godt baglæns. Godt baglæns. Wow. Du tager ikke. Skyd hjørne. Skyd hjørne. Skyd hjørne. Spring ind over. Spring ind over, Torten. Jeg kommer. Nej, Torten, nej. Og der døde du. Yes, og der med Torten Merch tilbage, man. Sådan. Hvor er det ægget? Yes. No. Wow. Så er det hele blevet reset igen, Torten. Og nu er det tid til at vinde 1000 Robux for os begge to. Den, der kommer først op til toppen. Ja, jeg kommer først. Vinder 1000 Robux. Ja. Jeg kan ikke se dyrt. Jeg kan ikke blive nødt til at gå først. Nej, jeg blev svitset lige bag dig der, så.
Nej, hvad laver jeg? Jeg hopper direkte over i en cityblock. En laser ananas. Men hvis du røg hele vejen ned, så ved vi jo godt, hvem der skal have noget Robux. Hvad tror jeg nok? Hvad snakker du om? Hvad påstår du, da du kommer op til toppen nu? Oh, wow, what a move. Altså, niveauerne ser ikke så forfærdeligt svært ud. Nej, hvad laver jeg? Jeg kravler vitterlig over den der ting, og så over på den anden side, og så bare ned. Det var eddermame dumt. Er den her meget nem, eller hvad? Fordi det ser ud som, at alle bare stormer igennem. Hvis den er alt for nem, den her torden, så tæller den ikke. Vi skal have en svær en. Det skal jo sådan være ekstrem. Der skal være lidt udfordrende, sådan, så det ikke bare er et spørgsmål om måske en lille smule held. Det kan vi godt sige. Og sådan noget, ikke også? Ja. Kan man lige... Wow! Wow! Man kunne skyde meget genvej på den der. Og så kan man bare hoppe ind her, og så gå... Hvorfor er den så nemt, den her torden? Hvad snakker du om? Den er jo... Som helhed. Ja, alle de her. Ja. De er jo ultra nemme. Jeg når ikke op, før folk de har klaret den, men... Jesus Christ. Hvorfor skal vi nu gå nedad her? Okay. Eller vent, når jeg er som den første... Det kan da godt være. Den tæller ikke, den her torden. Den tæller ikke. Der er tre, der allerede er kommet op i toppen. Sådan, ja. Det hele er blevet reset. Vi kører igen. Er det min, den står på 2 ud af 3? 1000 Robux. Ja. 1000 Robux til den hurtigste, der når derop. Alle fase. Wow! Nej! Du var heller ikke klar på den. Du var heller ikke... Jeg røg ind i nogen, der var død. No. Dem kan man godt gå ind i. Mm-hmm. Det gjorde jeg, men. Og så går det. Du sparker siden. Og så er det Thea, der bare nej! Nej, så reset! Nej, så kan vi bare smidt ned! Hvor er det dumt, man. Der er en oppe på toppen. Han kan umuligt have klaret den. Snydepels. Hækker. Han får ikke 1000 Robux, så er det sagt. Hey, Torben, du er længere end mig. Don't. Stop. Ja, har ikke set det her foran, mand. Torben, den her, den resetter om 3 sekunder. 2. Jeg nåede lige op. 1. Ej, hvor er du heldig. Jeg var nødt til at stoppe. Stop den, og så er forfra, så at sige. Åh, hvor er det godt, mand. Ej, jeg gider ikke de her laser. Jeg kan ikke lide, de er så tæt. Okay, sådan der. Og så det her. Sådan der. Sådan. Nej! Jeg rørte mig engang! Ej, ved du, hvad der skete? Det var, min krop, den drejede sig, og så min hånd, den snittede laseren i håndhøjde. Mm, ja. Ej, det er utilfreds med, Torben. Er det utilfreds? Så hvis du vinder, så tæller den ikke. What? Nej, fordi det er bug. Okay. That's not hard work. Du kan køre kvitt eller dobbelt. Jeg kan komme ned nu. Nej. Og så... så starter forfra, og så hvis jeg vinder, så får jeg 2000 Robux. Nix. Nej, okay. Jamen, det er rigtigt. Nej. Jeg er man of my word. Der er ingen kvitt eller dobbelt, det er fint. Du kan ikke kvitt eller dobbelt. Er der en af jer, der vinder, eller også så er der, vinder jeg? Kan du mærke, at jeg er ved at vinde? Nope, overhovedet ikke. Til gengæld, så kan jeg mærke, at jeg hopper på de her platformer. Jeg skal bare vente på den her laserpind. Jeg er færdig med at laser. Kan du se mig på det der barometer der? Nej, der er ikke nogen, der gider glo på det. Er du faldet hele vejen ned? Haha, Torben faldet hele vejen ned. Nej, jeg røg en hele vejen til tops. Torben er faldet hele vejen ned. Jeg er lige vundet, man. Du er ikke faktisk vundet. Jeg faldet. Torben, der var ingen beviser. Der er ingen beviser. Det kommer efter dig, man. Nope. Jeg kommer til at vinde endnu en gang. Bare se. Ingen beviser for det. Hvad den her røde en? Det var den her, der var mega snyd. Røv. Min hånd rammer de der laser, fordi de er i håndhøjde. Du kan ikke bare gå mok på den måde der, mand. Og så dør man af det. Hvad er det for noget fis? Den tæller ikke. Ja, den er... Den. Du kan ikke bare komme og sige, at det ikke tæller. Den er jo bugget, Torben. Den er hacket. Du har hacket. Ja, jeg kan bare mærke, at jeg når toppen. Hvad snakker du om? Hvad jeg snakker om, jeg kan mærke, at jeg når toppen, jo. Nej, jeg er ikke. Har du hacket den der røde del? Nej. Jo. Den, jeg altid dør på, af en eller anden mærkelig grund. Ja, så er det jo andre, der hacker, man. Jeg skal det igen! Oh. Jeg er virkelig sur på den, Torben. Hvad er det godt, man. Hvad har du gjort ved den røde? Jeg har da ikke gjort... Jeg har klaret den. Det har jeg gjort. Jamen, hvordan nej, kan du hoppe forbi? Nej, så døde til pink. Hvordan kan du komme forbi den? Det var ikke så svært. Det passer ikke, Torben. Hver eneste gang... Er den røde den der med sådan en ting, der snor rundt, eller hvad er det for en? Den med hesteskoen. Den er rimelig nem. Jeg er mega... Ja, det er også det. Jeg nå, er mega hvad er det, du gør? Hopper du ud til siden til at starte med, eller hopper du ind i midten? Jeg hoppede ind i midten. Så stod jeg ind i midten, så prøvede jeg, og så flyttede jeg min jamen, figur, du skal jo ikke hoppe ind i midten, jo. Jamen, hør nu efter. Du hører ikke efter, hvad jeg siger alligevel. Nej, jeg gør ikke. Okay, så du hopper ud til siden, og så ramte du laseren. Ja, min hånd rammer laseren, fordi den er lige i håndhøjde. Oh, det er også akavet. Så ej. Se, alle dørene, de tager den. What? Hvordan kan Reman tage... Oh my god. Ja, nu, jeg klarer den røde del denne gang. Hvad er det der i midten? Må jeg ikke røre den? Ej, come on. Ja, nu er jeg nået til den pinke del. Klarer den del. Øj, der var jeg lige ved at lande på nogle lasers. That's not so good ideas. Wow.
Det her, det er eddermame Candy Flash Land. Nej, du er ikke ved at vinde, vel? Du har jo vundet. Det. Nej! Nej, okay, det var du ikke. Det var Remans skyld, det der. Fordi han absolut skal gå og lige oven i mig. Han kan ikke bare hoppe videre eller lige vente et øjeblik. Han skal lige hoppe være med hver eneste gang. Det er derfor at være irriterende. Hvorfor dør jeg, at du dør? Nej, det gør du da heller ikke. Jo, så små, han fik din krop i hovedet, og så... Jamen, det er det, man kan få kroppen i hovedet. Okay, Torten. Tillykke. Tak. Tak. Tillykke, Torten. Godt arbejde. Godt arbejde med at nå toppen. Du får Versing merch. Jeg får også ved Torten merch. Og 1000 Robux. Tillykke med det, Torten. Det her, det var en omgang. Treasures Tower. Hvis I godt kunne tænke jer at se meget mere, måske nogle flere udfordringer, måske nogle flere præmier, så husk at subscribe til vores kanaler, og så husk at like den her video, og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej. Hej hej.